dag skal jeg lave en lettere video. Og jeg er rigtig dårlig til det. Og ja. Og nu begynder vi. Og tager bare lige en. Jeg fik ham ikke. Det var ærgerligt. Der skal I samle noget. Og gøre mig længere. Og nu laver jeg lige et OP-skud. Ja, det kunne jeg så ikke. Ja. Jeg fik en. Nej, ikke. Ja, og så kan vi begynde at bare videre. Jeg er så dum. Jeg er virkelig så dum. Skal vi se, om vi kan få ham der? Nej, han er længere end os, så vi kan ikke. Ja, dig går ikke lige efter. Jo, det gør jeg, men du er meget irriterende. Så nej, jeg gider ikke. Jo, jeg fik dig. Der er en lige der. Holy lovely. Og du. Ved hvad? Vi spiller bare Cario. Ja, og vi begynder nu. Og kom selvfølgelig på det blå horn, som jeg er bedst til. Help me! Der er bøderen. Og mange tak råd. Ja. Ja, og så er vi i gang. Ja, og blå. Jeg er meget på spanden, så der står fri. Ja, og nu er jeg her. Ja. Og vi er på det bedste hold, så. Og denne video kommer måske til at vare 6 minutter, eller nej, 7 eller 8. Så ja. Og vi starter en rimelig god start. Jeg løber bare lige efter nogen, der kan æde mig, fordi jeg gider ikke det her, når det er totalt unfair. Jeg æder mig. Æd mig. Mange tak, og så tager vi Explosion. Den er meget bedre til det. Ja. Og jeg skal også lige sige, at jeg har fået en gamer... en gamermus og en gamer tastatur. Og ja. Og nu prøver jeg bare at dræbe alle, eller æde dem. Nej, jeg fik dem ikke, jeg kan ikke, jeg kunne ikke. Ja, vi skal lige gøre store. Vi moly. En nums. Den bøderen. Og død. Ja, der lægger det. Så begynder vi igen. Ja, og vi begyndte en rimelig dårlig start. Eller faktisk en OK, fordi vi er alle op på næsten, nej, vi er ikke op på leaderboard længere. Så faktisk er rimelig ærgerligt.
Ja. Og så samler vi os lige. Og gør os lidt større. Ja, spredte vi os lige, og så døde vi. Ja. Så smadrer... Nej, vi spiller bare Deep i stedet for. Deep.io bio. Deep. Ups. Spiller vi Deep. Den anden gang lover jeg ikke, vi skifter længere. Fjern lige det, fjern lige det, sådan der. 2 minutter tilbage, så slutter videoen. Ja, jeg er stadig grin. Se hvor dårlig jeg er. Og så begynder vi igen et rimelig dårligt sted. Spawner lige en lille. Og vi fik den ikke. Ja, og jeg opgraderer i starten damage og reload. Fordi det er noget af det bedste, der er. Ja. Ja, denne gang starter vi faktisk med en rimelig god start. Bare vent for, hvis jeg dør lige lidt. Okay, help region, det behøver jeg lige nu. U2. Den skal vi bare lige hurtigt få. Og jeg fik den ene, men jeg tror ikke, jeg fik den anden. Ellers så gjorde jeg. Ej, jeg var så tæt på ved at få ham der. Og der krig over det hele. Det flyver vi lige væk fra. Ja. Yeah. Nej, folkens, den her video kommer til at vare 10 minutter. Ja, der er lige en, som ingen gang kunne nok. Ja, og så... Ja, så bare sådan en motherfucker i nærheden. Og så er der også en lille, som vi ikke kunne få, fordi der er en anden efter os, der var mega irriterende. Nu håber jeg bare at stå under et godt sted. Ja, det gjorde jeg vel. Jeg spurgte faktisk et rimelig godt sted. Ja, skal vi også get den her, så tror vi kan opgradere. Ja, det kunne vi, og så... Ja. Og så spiller vi bare videre imens. Og så ham der ikke er sådan en hacker. Fordi, dem skal man holde sig væk fra. Fordi de kan gøre sig usynlige. Ja. Og det har jeg prøvet, når jeg ikke var YouTuber. Og den var faktisk rimelig god. Og den er rimelig god. Og så opgraderer vi lige til den her. Det skyder mega hurtigt. Så man lige kan få den her, og så nakker jeg lige den. I morgen med ham. Nu opgraderer vi liv.
hurtigt vi kan heale os op. Ja. Og vi ses.